En lille søde dreng. Au! Spooky. Hej. Hej. Se, det er jo lille søde. Lille kutsi kutsi. Kom med fint, det er lille vinkum. Dumme mand. Hey. Jeppe Lund. Det er svin. Har du spist din vinkum? Mhm. Så kører vi. Jeppe Lund. Hey, han skal han lige bruge det i boksen. Nej. Altså, han skal skiftes. Han bliver skiftet, når han kommer hjem, ikke også? Ja, i med bufferne. Hvis du bemærker det, sutter han tommelfinger. Kom, vi skal lige have ham af. Han skal skifte, når han kommer hjem. Nej, vi skifter ham nu. Ned med dig. Ned med dig, far, dreng. Ned på bunden med dig. Vi skal af med bukserne. Hej. Nu er vi af. Af med bukserne, boss. Hej. Tak.